Carsten, du bor i Svendborg, ja. Som vi snakker om før. Og hvordan kommer du rundt? Hvordan kommer rundt? Ja. Tager du nogensinde toget? Nej. You're not the train kind of guy. Nej, da jeg flyttede over for 8 år siden, der tænkte jeg, at jamen, så skulle jeg lige tage bilen til Nyborg og parkere den, og så tage toget frem og tilbage. Og det har jeg gjort nøjagtigt 0 gange. Jeg er ikke helt kommet i gang endnu. Jeg går stille og roligt til det nogle gange. Prøv at høre, du har også kun boet der i 8 år. Ja. Fanden. Der er jo masser af tid. Ja. Grund til at spørge... Toget kører jo ingen steder. Nej, det gør det ikke. Som man siger. Nej, det ikke gør. Er der en lokalbane i Svendborg? Altså, der er jo banen til Odense. Hvad kalder man den? Kalder man den? Toget, mener jeg. Modtaget. Som du så ikke benytter af. Nej, så derfor kan det godt være, jeg ikke ved det. Årsagen til at spørge, det er fordi, at vi har fulgt en dramatisk sag, desangående, omkring tog i det syddanske. Ja. Det er en sag fra Vestbanen ved Vardeegnen. Og vi faldt første gang over sagen i sæson 2 af Natholdet, da en lokal kvinde, Martina Rolskov, glædes over, at strækningen ikke blev lukket alligevel. Med gårsdagens beslutning er flere års kamp for at bevare Vestbanen vundet. Jeg synes, solen den skinner meget mere over Vestjylland i dag. Det er lang tid siden, jeg har været så glad, som jeg er i dag. Er hun lige blevet kåret til verdens bedste håndboldspiller? Ja, lige præcis. Hun har den samme entusiasme som Mikkel Hansen, ikke? Solen den skinner bare så voldsomt over Vestjylland. Ja. Så troede man jo alt var fryd og gammel. Hun har kæmpet for 3 trinbræt, blandt andet. Okay. At de skulle blive renoveret, på trods af, at der ikke er så mange, der benytter sig af de her trinbræt. Man skal lige holde fingeren lige i munden eller op i vejret, som man siger. Men TV Syd, de dækker også sagen. Det her er et lille resumé. Vi begynder ved Vestbanen på Vardeegnen. Forleden fortalte vi, at banen skal renoveres, og der var planer om at bruge 3 gange 600.000 kroner på at renovere 3 stykker trinbræt, som i øvrigt kun benyttes af ganske få personer. Så kom politikerne på andre tanker. Nu vil de nedlægge de 3 trinbræt og bruge pengene andre steder langs banen. Men den går ikke. En enkelt venstremand har sat sig på tværs. Den stadige Vestjyde vil have sit trinbræt. 3 trinbræt, en masse politikere, som siger, prøv her, der er 1-3 borgere, der benytter de her trinbræt i døgnet. 600.000 per styk for at renovere dem. De penge kan vi bruge på børnehaver og så videre i kommunalt regi. Men det synes ham her ikke. Her er et billede af Preben Friis Hauge. Han stemte simpelthen imod som den eneste. Okay. Så det kan jeg ikke glemme. Vi skal simpelthen renovere de her trinbræt. Det er lokalpolitik, når det er højst. Ja, det er jo prioriteringer. Det er det nemlig. Trinbræt, skoler. Hvad skal man have? Som Preben siger, det kan jo være, der er børn, der står på det her trinbræt og skal med toget, ikke? Ja, jamen det er derfor, jeg ikke er politiker. Det er fordi, jeg vil ikke tage beslutningen mellem at fjerne asbest på en skole og så bygge et trinbræt. Den vil jeg ikke gå ind i. Nu vil borgmesteren godt have stoppet sagen her. Ja. Og kunne du forestille dig, hvad der ellers kunne være afgørende for, at nu skal den her sag simpelthen stoppes? Jamen det er sikkert noget med, hvis nu hans svigermor bor på den egen. Så kan det jo godt være, at den... Så vil han... Ja. Så vil han... Nej, men han har faktisk også at han stemte for, at pengene skulle gå til noget andet end trinbræt, om man vil. Ja. Det er en omvendt måde at sige det på, men det var det, han gjorde. Men han mener altså bare, at det skal stoppes nu, og årsagen til, at han synes, det skal stoppes... Ja, der går lidt ananas i egen juice i den, men vi er da stolte på Natholdet. Prøv at se her. God aften, Gyllinghår. Det er dig, der er borgmester i Varde Kommune. Kan det være rigtigt, at du vil lade en enkelt mand sætte sig på tværs og forhindre byrådets beslutning? Jeg synes, det er en kedelig sag, som har udviklet sig nu så meget, at selv programmet Natholdet har taget den op, og der morer man sig over det nu. Så det skal vi simpelthen have noget gjort ved. Prøv at man laver ikke grin med vores trinbræt. Nej, men det er jo det, der viser, grunden til det her program er her. Det flytter noget i virkeligheden. Ja. Det er ikke bare en rar cardigan at have i, det er en rar cardigan med lommer. Ikke? Carsten Bang, jeg elsker dig, det kan jeg så godt sige. Prøv lige at lægge mærke til, I øvrigt, det er en lille bonusinfo. Ja. Så var det Jake Gyllenhaals danske fætter, på at se her, borgmester Gyllinghår. Det var det også. Som var med live fra Varde. Fantastisk navn, Gylling. Så ved der hedder Gyllinghår, ikke? Ja. Gylling, nu kommer du ind. Gylling, så er der mad! Gylling, hvad skal vi have? Hvad tror du, Gylling? 20 år i dansk stand-up, mine damer og herrer. Sådan. Han sidder her. Det er det bedste. Ja. Må jeg sige, anmelder det? Hører stadig til i Superligaen. Vi skal have fisk.